grantræet. Ude i skoven stod der sådan et nydeligt grantræ. Det havde en god plads. Sol kunne det få, luft var der nok af, og rundt om voksede mange større kammerater, både gran og fyr, men det lille grantræ var så ilter med at vokse. Det tænkte ikke på den varme sol og den friske luft. Det brød sig ikke om bønderbørnene, der gik og småsnakkede, når de var ude at samle jordbær eller hindbær. Tit kom de med en helt krukkefuld eller havde jordbærtrukne på strå, så satte de sig ved det lille træ og sagde, nej, hvor er det nydeligt lille. Det ville træet slet ikke høre. Året efter var det en lang stilkstør, og året efter igen var det endnu en meget længere tid på. Et grantræ kan man altid efter de mange led, det har, se, hvor mange år det har vokset. Og var jeg dog sådan et stort træ som de andre, sukkede det lille træ, så kunne jeg brede mine grene så langt omkring, og med toppen se ud i den hvide verden. Fuglene ville da bygge rede imellem mine grene, og når det blæste, kunne jeg nikke så fornemt, ligesom de andre der. Det havde slet ingen fornøjelse af solskinnet, af fuglene eller de røde skyer, som morgen og aften sejlede hen over det. Var det nu vinter, og sneen rundt omkring lå gnistrende hvid, så kom tit den harespringende og satte sig lige over det lille træ. Det var så ærgerligt. Men to vintre gik, og ved den tredje var træet så stort, at haren måtte gå udenom det. Vokse, vokse, blive stor og gammel. Det var dog det eneste dejlige i denne verden, tænkte træet. I efteråret kom altid brændehuggerne og fældede nogle af de største træer. Det skete hvert år, og det unge grantræ, som nu var ganske godt voksen, skælvede der ved til de store, prægtige træer, faldt med en knagen og en braven til jorden. Grenene blev hugget fra. De så ganske nøgne, lange og smalle ud. De var næsten ikke til at kende, men så blev de lagt på vogne, og heste trak dem afsted ud af skoven. Hvor skulle de hen? Hvad forestod dem? I foråret, da svalen og storken kom, spurgte træet dem, ved I ikke, hvor de førtes hen? Har I ikke mødt dem? Svalerne vidste ikke noget, men storken så betænkelig ud, nikkede med hovedet og sagde, jo, jeg tror det. Jeg mødte mange nye skibe, da jeg fløj til Egypten. På skibene var prægtige mastetræer. Jeg tør sige, at det var dem. De lugtede af gran. Jeg kan hilse mange gange. De knejse. Var jeg dog også stor nok til at flyve hen over havet? Hvorledes er det egentlig dette hav? Og hvad ligner det? Ja, det er så vidtløftigt at forklare, sagde storken. Og så gik den. Glæd dig ved din ungdom, sagde solstrålerne. Glæd dig ved din friske vækst, ved det unge liv, som er i dig. Og vinden kyssede træet, og dukken græd tårer over det, men det forstod grantræet ikke. Når det var ved juletid, der blev ganske unge træer fældet. Træer, som tit ikke engang var så store eller i alder med dette grantræ, der hverken havde rest eller ro, men altid ville afsted. Disse unge træer, og de var just de allersmukkeste, beholdt altid deres grene. De blev lagt på vogne, og heste trak dem afsted ud af skoven. Hvorhen skulle de? Spurgte grantræet. De er ikke større end jeg. Der var en også et, der var meget mindre. Hvorfor beholdt de alle deres grene? Hvor kører de hen? Det vidte vi, kvidrede gråspurvene. Vi havde nede i byen kigget ind af ruderne. Vi vidte, hvor de kører hen. Og det kommer til den største glans og herlighed, der kan tænkes. Vi har kigget ind af vinduet og set, at de bliver plantet midt i den varme stue og pyntet med de dejligste ting, både forgyldte æbler, honningkager, legetøj og mange hundrede lys. Og så, spurgte grantræet og bævede i alle grene. Og så, hvad sker så?
Ja, mere havde vi ikke set. Det var mageløst. Mon, jeg er blevet til for at gå denne strålende vej, jublede træet. Det er endnu bedre end at gå over havet. Åh, hvor jeg lider af længsel, var det dog jul. Nu er jeg høj og udstrakt som de andre, der førtes afsted sidste år. Åh, var jeg alt på vognen, var jeg dog i den varme stue med al den pragt og herlighed. Og der, ja, der kommer noget endnu bedre, endnu skønnere. Hvorfor skulle de ellers således pynte mig? Der må komme noget endnu større, endnu herligere. Men hvad? Åh, jeg lider, jeg længes. Jeg ved ikke selv, hvor ledes det er med mig. Glæd dig ved mig, sagde luften og sollyset. Glæd dig ved din friske ungdom ude i det fri. Men det glædede sig slet ikke. Det voksede og voksede. Vinter og sommer stod det grønt. Mørke grønt stod det. Folk, som så det, sagde, det er et dejligt træ. Og ved juletid blev det fældet først af alle. Øksen huggede dybt igennem marven. Træet faldt med et suk hen ad jorden. Det følte en smerte, en afmagt. Det kunne slet ikke tænke på nogen lykke. Det var bedrøvet ved at skilles fra hjemmet, fra den plet, hvor det var skudt frem. Det vidste jo, at det aldrig mere så de kære gamle kammerater, de små buske og blomster rundt om. Ja, måske ikke engang fuglene. Afrejsen var slet ikke noget behageligt. Træet kom først til sig selv, da det i gården afpakkede med de andre træer, hørte en mand sige, det er prægtigt. Vi bruger ikke uden det. Nu kom tjeneren i fuld stads og bar grantræet ind i en stor dejlig sal. Rundt om på væggene hang portrætter, og ved den store flisekakkelovn stod store kinesiske vaser med løver på låget. Der var gyngestole, silkesofaer, store borde, fulde af billedbøger og med legetøj for 100 gange 100 ristaller. I det mindste, sagde børnene det. Og grantræet blev rejst op i en stor fjæring fyldt med sand, men ingen kunne se, at det var en fjæring til, der blev hængt grønt tøj rundt om, og den stod på et stort broget tæppe. Åh, hvor træet bævede. Hvad vil der dog ske?